Så. Hej Kim. Hvad har du lavet i dag? Spillet pik på herved. Nå, hvordan gjorde du det? Hvordan gjorde du det? Ja, jeg starter med åbent. Skal jeg gøre det? Nej. Nå, der er ikke noget. Hej Anja. Hvad har du lavet i dag? Jeg kedede mig. Har du det? Hvordan har du gjort det? Okay. Det lyder kedeligt. Nå, hej Nisse. Hej. Hvad har du lavet i dag? Knippet. Med hvem? Alle. Hallo, Daniel. Okay. Hvordan gjorde du det? Bedst ikke nødt så langt op, så ikke her. Som cirka. Nå, okay. Ja, vi knalde med alle med. Hej. Hvad har du lavet i dag? Knalde med alle med en høj promille. Det lyder hyggeligt. Hvordan har du gjort det? Det vil jeg faktisk, det kan jeg faktisk ikke selv huske. Okay. Hej. Nej. Hvad har du lavet i dag? Hvad har du lavet i dag? Skal du ikke på en død vandmand? Okay, hvordan har du gjort det? Okay. Spørg vi Mini. Hej, hvad har du lavet i dag? Rykker jeg mig selvom guld. Kan du flytte dit hoved? Okay, hvordan har du gjort det? Går du op i en seng, der mit? Ja, hvordan har du gjort det? Nå. Hej. Hvad har du lavet i dag? Jeg har ikke rigtig lavet noget. Jeg har røvhamrende kedet mig. Og så har jeg lavet huse. Jeg har lavet huse, det har jeg. Jeg har stadig noget der. Hallo Herman, hvorfor siger du bare ikke som det? Vi to har haft sex ude på toilettet. Det var eddermame med fræk. Det var ikke på toilettet. Du var på gangen. Nå, for helvede. Ja, okay. Og så er jeg i gang med at få pisset ham der. Med dem her. Jamen, prøv at se den. Skal du ikke se den der røde pære, der lyser? Nej. Kasper, du glodede mig ikke. Jeg er lidt væk fra den gule kast der. Det er det der lyskurve. Nå, okay. Og så har vi stank. Stinker de? Skæv kiv. Skæv kiv. Jeg vil have billeder af din næse. Nå. Hej, hvad har I lavet i dag? Vi har været stinkende. Okay. Ja. Hej, Du kan ikke tage dit og frem, så gør det. Nej. Hej, hvad har du lavet? Jeg er med i den video der. Så bliver det meget dyrt. Ja, cirka 4-5.000 kroner. den søde giver ikke engang